Asger, you have to unmute yourself, please. Så tager vi den igen. God eftermiddag alle sammen. Beklager min tekniske fejl. Det var med at sige at være en brugerfejl. Jeg har fornøjelsen af at byde velkommen til vores webinar om WorkPoint 365 og projektstyring og projekt- og dokumenthåndtering. Sammen med vores partner Mening, som også vil introducere sig selv om et øjeblik. Jeg vil lige starte med at lægge for. Først og fremmest, så som sagt, velkommen til. Der vil være mulighed for at stille spørgsmål i vores spørgsmålschat. Dem vil vi besvare i slutningen af webinaret. Så holder jeg ikke tilbage. Hvis der er spørgsmål, ting, der virker uklare, jamen, så er det bare at gå til den. Så skal vi gøre vores bedste for at komme med et kvalificeret bud på et svar bagefter. Men i dag har jeg som sagt glæden af at deltage sammen med Mening. Det er vores første webinar sammen, så det har vi set meget frem til. Og lige for dem, som ikke kender WorkPoint rigtigt, så vil jeg lige starte med at introducere os, inden jeg giver ordet til Jesper Sejersen fra Mening. Vi er et dansk firma, har eksisteret i Danmark siden 1995, hvor vi startede som konsulentfirma, og har udviklet WorkPoint-produktet siden 2007, først on-premise og siden 2014, også i skyen, som er klart den største forretningsområde for os i dag. Vi er Microsofts guldpartner og har gjort en lang række af forskellige samarbejder med Microsoft, fordi vi baserer hele vores forretning og hele vores teknologi på deres platform. Så Microsoft er en meget vigtig samarbejdspartner for os, men det er også vores partner, som er for eksempel Mening, som er med her i dag, som er dem, der sørger for at levere løsningerne ud til kunderne og i det hele taget have et førstehånd kontakt med kunderne, hvor vi jo som softwareleverandør er et mere, vi lever jo sådan ligesom bagved vores partnere og supporterer dem og hjælper dem med at få de bedst mulige løsninger ude hos kunderne. Vi har som sagt eksisteret en del år, vi har også fået en del forskellige kunder i forskellige brancher, så vi har nok en del flere end dem, der står her, men det er sådan for at give et eksempel på, hvor bredt vi egentlig dækker i forhold til brancher. Det her er ikke de eneste brancher, vi dækker, men det er nogle af dem, hvor vi har en del løsninger, en del forskellige erfaringer. Men WorkPoint er en ret bred platform. Men for ligesom at få det ned på et niveau, hvor man kan være med, så kan jeg sige, at det, der kendetegner en typisk WorkPoint-kunde, og blandt mange af dem her, det er, at man har en Microsoft 365-strategi. Man har typisk et brug for at få lavet nogle løsninger til forskellige forretningsområder, og brug for at få struktur eller governance på sin Microsoft-platform, fordi Microsoft-platformen er rigtig bred og har utrolig mange ting, man kan gøre, og det er kun, ja, jeg vil sige, at jeg vil våge den påstand, det er de færreste, der bruger 365 til alt i fulde drag. Så med WorkPoint, der får man altså et niveau mere, hvor man får en platform til at lave forskellige forretningsløsninger til forskellige formål. Ja, men altså det, man også har her, det er meget typisk, har vores kunder brug for få bedre styr på deres dokumenter. De arbejder typisk med meget med dokumenter og dokumentationer, med informationer og viden. Og typisk har de også brug for at få understøttet en masse processer. Og det er altså den, det er det, vi, det er det, vi, vi, vi kan, og de samarbejder med vores partnere. Inden jeg går videre med at snakke mere om vores produkt og typer af løsninger, så vil jeg lige give ordet til Jesper Sejersen fra Mening, som vil introducere Mening. Så Jesper, hvis du vil tage over og dele din præsentation. Ja, hej alle sammen. Mit navn er Jesper Sejersen. Jeg kommer fra Mening, som det ganske rigtigt var sagt. Jeg håber, I nu kan se vores præsentation her omkring IT Mates. Asger, er der hul igennem her? Jeg kan se den, så det tænker jeg de fleste gerne. Alt er godt. Jeg er salgsansvarlig i den del af ITMate-gruppen, der hedder Mening, eller mere specifikt i den del af den, der har med Microsoft-løsninger at gøre. Hvis vi lige starter med vores koncern først. Den koncern ITMate eller ITM8 er oprindeligt vokset ud af IT-relation, som startede helt tilbage i 2003. Så har man igennem en række forskellige opkøb købt rigtig mange virksomheder, så vi i dag er noget, der ligner 1200-1300 mennesker. Vi er organiseret i de fire søjler, I kan se her. Cloud Services, digitale løsninger, professional services og cyber security.
Og det, vi skal snakke om i dag, er sådan vores del af forretningen, nemlig det, der har med Microsoft at gøre. Der, hvor vi kommer fra i mening, der har vi en tagline, der hedder Digital Solutions Based on Human Understanding. Og hvad er det så lige præcis, vi mener om det? Det er jo, at vi har faktisk en person ansat, Linette hedder hun, som er ikke desto mindre Human Understanding Consultant. Og det, vi egentlig gerne vil prøve at arbejde på, ud over de teknologier, vi arbejder med, det er, at vi prøver, når I skal arbejde med teknologi og med løsninger sammen med os, at få lidt indsigt i de bløde værdier, altså få lidt indsigt i, hvad er det for nogle brugere, hvad er det for nogle personprofiler, I har derude, hvordan er det her IT, det påvirker jeres mennesker. Tit, når man kommer med sådan en IT-løsning, så har I sikkert også bemærket, at det er en ret stor forandringsrejse, man kommer igennem, og det er en stor ting for mange mennesker at skulle gå fra en løsning, de måske har været ganske udmærket tilfreds med i noget tid, og over på en anden platform. Så hele den der forandring kan vi hjælpe jer med at understøtte allerede inden vi overhovedet vælger en IT-platform. Og finde ud af, hvordan får vi det til at fungere i jeres organisation. Hvordan sikrer vi, at der er noget projektejerskab? Hvordan sikrer vi, at jeres topledelse og mellemledere driver den forandringsledelse, der skal til? I det hele taget, hvordan sikrer vi, at brugerne bliver adopteret på den nye løsning? Det gør vi, fordi vi dybest set mener, at når man gennemfører sådan et IT-projekt, så en ting er, at det koster x antal kroner, og det forhåbentlig også resulterer i y kroner i form af værdi for jeres organisation og får løst nogle udfordringer og giver noget mere, nogle muligheder i organisationen, som I ikke havde før. Så skal man også sikre sig, at brugerne og personalet er med på den her idé. Og det er det, vi lægger op til her. Der ligger dybest set i det koncept, vi har omkring human understanding eller omkring brugeradoption, der ligger der egentlig også en række læringer, både fra projekter, som andre ude i den store verden har lavet, men også som vi selv har gået igennem med vores kunder, hvor vi kan sige, at der er nogle ting, der har fungeret godt, og der er nogle ting, der har fungeret knap så godt. Så det prøver vi ligesom at tage hensyn til og tage med ind i vores tilgang til, når vi arbejder med projekter, hvordan er det skal fungere for de brugere, der er derude. Og dermed skulle vi gerne røde stenen af vejen for et succesfuldt projekt. Så hopper lidt over til den del af mening. Mening i sig selv er omkring 70 mennesker, og cirka halvdelen af dem er Team Microsoft, konsulenter, projektledere og sælgere som undertegnet, hvor vi sidder og arbejder med Microsoft Suite. Og det vi arbejder med, Asger kommer til at vise jer noget projektstyrke lige om lidt, men det vi derudover arbejder med, det er et række andre områder, hvor nogle af dem støtter op omkring projektstyringen. Jeg tænker, Asger, det måske ville være en god idé, at du lige prøver at tale ind til jeres projektstyring her, og så kan vi hoppe tilbage og tale lidt omkring de andre elementer her. Det skal jeg gerne. Så vil jeg lige dele min skærm igen. Så vi kan komme tilbage til kunden. Ja, for vi får en rød tråd igennem. Ja, yes, præcis. Når jeg kommer ind i og taler om om WorkPoint projektstyring, så vil I se en løsning, som er opbygget i moduler, og det er egentlig en kerneting ved WorkPoint, at den har de her forskellige forretningsmoduler, som gør, at man kan have moduler, der håndterer enkelte elementer i sin forretning. Projekter, project reviews, kontakter, firmaer, det vil sige kunder i det her tilfælde. WorkPoints struktur er meget fleksibel, og derfor det er også derfor, vi kan spænde så bredt i forhold til de kunder, som vi har, som jeg viste jer før. Så WorkPoint projektstyring er egentlig kun et element af mulighederne med WorkPoint. Det er sådan, at når I ser løsningen, så vil I se, at der er nogle forskellige moduler, og de hænger sammen, som man også kan få en fornemmelse af med det her schematik her. Det betyder, at når man står for eksempel på en kundekort, eller nogen, der kalder det kundesite, så kan man se elementer, der vedrører specifikt kunden, det vil sige dokumenter og mails og andre ting på den her kunde, men man kan også se
at der er nogle projekter, som egentlig ligger i et helt andet modul, men WorkPoint sørger for, at det bliver synligt, og man nemt kan navigere imellem de forskellige moduler. Og jeg fortæller egentlig det her, fordi så bliver det lidt nemmere at forstå, når jeg og ligesom få fornemmelsen af løsningen, når jeg viser den nemlig lidt. Så det er sådan WorkPoints grundbyggesten, det er forretningsmodulerne. Og de er som sagt, der er nogen, der er prækonfigureret, og så er der også mulighed for at konfigurere nogen fuldstændig, som man nu har brug for. Det er vigtigt også at sige, at WorkPoint er et konfigureret produkt. Der er ikke noget kodning involveret i at skulle implementere en WorkPoint-løsning. Det har vi allerede fra dag 1 valgt, at det skulle ikke være nødvendigt. Alt skal kunne konfigureres gennem vores interface, vores eget WorkPoint-interface, administrationsinterface, eller eventuelt i nogle af Microsofts produkter, som vi binder sammen med. Fordi vi binder rigtig meget sammen med Microsoft-platformen. Hvis jeg lige tager et skridt videre, så kan I se her, at hvis man ser på det fra en lidt anden vinkel, så har vi i bunden, der har vi Microsoft 365. Det er den platform, det hele baserer sig på. Og i den, der, på den, der installerer man så WorkPoint. Og nu er det jo ikke sådan, at vi installerer det her ved Microsoft. Det kan man godt sige, men det er jo faktisk i kundens egen, det vil sige jeres egen WorkPoint, altså undskyld, Microsoft 365 tenant, der installerer vi en WorkPoint-app. Og det betyder egentlig, at I arbejder stadigvæk ned i jeres egen Microsoft tenant, og alle data bliver lagret inde i jeres egen SharePoint. Så vi har ikke adgang til jeres data. Vi har ikke mulighed for, vi lagrer ikke nogen data. Men vi giver jer et brugerinterface med noget mere rigt brugerinterface end det, der kommer fra Microsoft, og nogle gode værktøjer, som er i WorkPoint. Og det betyder selvfølgelig også, at hvis I en dag siger, at det her WorkPoint, det var det frygtelige idé, vi fik, hvorfor skulle vi nogensinde have det, så kan vi afinstallere den, og så har I stadig jeres data liggende i Microsoft. Der er ikke sådan et kæmpe migreringsprojekt, som man jo gerne ser, når man skal skifte system, hvis I skulle blive træt af WorkPoint. Det er heldigvis ikke så mange, der bliver det, gudskelov, og det er vi jo glade for, men vi er jo holdt til ilden for at sikre, at vi bliver ved med at levere noget godt software. Og nu skal vi snakke om projektstyring i dag, og den er eksemplificeret her. Grunden til, at der er flere kasser her, det er fordi, at WorkPoint er som sagt en form for, man kan godt, hvis man vil se lidt på det, så kan man godt sige, at det kan godt være at se som en platform, hvor jeg kan sige, at jeg kan godt lave projektstyring, men jeg kan også sagtens bruge det til at styre noget i min kvalitetsafdeling, eller i en sagshåndtering, eller min juridiske afdeling skal have noget kontraktstyring, eller alt muligt andet, som man har behov for, fordi vi kan netop lave, på grund af den her modulstruktur, kan vi lave forskellige løsninger, og vi kan lave mange løsninger på den samme platform, så det dækker hele virksomhedens behov. Nogle gange så har man selvfølgelig også andre systemer, økonomisystemer for eksempel, og der har vi lavet et specifikt API, sådan at man kan integrere med det og sige, at vi skal ikke have vores projekter oprettet over i WorkPoint, de skal faktisk komme over fra vores økonomisystem, og når de så bliver lavet der, så bliver de skudt over i WorkPoint helt automatisk. Det kan være en mulighed, det er der nogen, der kan bruge af. Det samme kan så gøre sig gældende med kundeoplysninger osv. Man skal ikke have flere systemer, hvor man vedligeholder de samme data. Så vi har lavet et specifikt API, som matcher 100% hvad WorkPoint gør, men vi har også stadigvæk muligheden for at integrere og bruge alle de API'er, der ligger i Microsoft-platform. Så der er ret mange muligheder for at binde tingene sammen. Udover det har vi lavet nogle hooks i WorkPoint, som kan gå op og tage fat i eller ned, eller hvordan man ser på det, ind og tage fat i Microsofts andre produkter. Det kan være, at vi får lavet nogle små power apps, som brugerne kan bruge ude i marken, måske på deres telefon, som sender noget data ind til WorkPoint, eller det kan være workflows i Power Automate, eller det kan være rapportering i Power BI. Alle de her ting, og der er flere muligheder, kan vi tage fat i, sådan at WorkPoint spiller smukt sammen med resten af platformen. Og en af vores kongstanker er jo, at vi skal ikke opfinde den dybe tallerken en gang til. Så når der er noget i platformen, i Microsoft-platformen, som fungerer rigtig godt, jamen så vil vi ikke lave noget, der kan det samme. Så vil vi hellere integrere til det. På samme måde har vi også for eksempel, hvis man snakker om signering af dokumenter, digital signatur. Det er heller ikke noget, vi har udviklet, men der har vi lavet integrationer til de mest almindelige produkter, sådan at vi kan sige, jamen vi kan sagtens lave digital underskrivning af produkter, men hvorfor skulle vi udvikle noget, som allerede findes i forvejen? Vi vil hellere bruge de gode værktøjer, der er derude. Der er selvfølgelig det allestedsnærværende Teams. Det er jo blevet ret stort her i de seneste års pandemi. Og det har vi allerede før pandemien faktisk en integration til, og den er kun blevet stærkere. Så man kan egentlig vælge, når man arbejder med WorkPoint, om man vil arbejde gennem Teams direkte, eller man ønsker at arbejde gennem browseren, som jo også er et interface, hvor man typisk, hvis man har med SharePoint-løsninger at gøre, har været vant til det. Eller via vores Office-plugin i
i som WorkPoint Express, som hænger også sammen med, og som er direkte i Outlook eller Word. Og det hænger også meget sammen med, hvad er brugerens præference? Nu snakkede Jesper jo omkring det her med netop brugeroplevelsen og det med at få brugerne til at få det mest ud af det. Jamen, men der har vi egentlig givet brugerne frit valg for, hvordan vil de gerne arbejde, hvilken interface vil de bruge, eller vil de kombinere dem. Så. Og udover det, så tilbydes der selvfølgelig en række forskellige services og så videre i forbindelse med implementeringerne, service agreements med support eller træning og så videre. Men det er typisk noget, som I vil tale med mening om, og i det omfang er mening ikke, eller er mening ikke har mulighed, så har vi også. Men det er altid noget, som man tager, når man når til selve projektdelen. Men altså, det er sådan ligesom for, at I fik overblikket over, hvad er WorkPoint sådan fra lidt høj. Lidt længere, højere perspektiv. Men lad os prøve at kigge på selve løsningen. Så tager vi den simpelthen stille og roligt derfra. Og som sagt, der er mulighed for at stille spørgsmål løbende, og så skal vi nok sørge for at besvare dem i slutningen. Så nu vil jeg lige skifte min skærm til min browser. Jeg starter meget traditionelt, kan man sige, med at gå ind i vores i browseren, fordi det er ligesom her, at startpunktet er. Det behøver det ikke være for den almindelige bruger. Personligt bruger jeg ikke særlig tit browseren engang, men det er en brugerpræference. Men her bruger vi det til at give overblikket over, hvad er det for noget, den her løsning er bygget op af. Den løsning, jeg viser jer nu, er faktisk stort set vores standard offering. Vi har sådan en projektløsning out of the box, så at sige, som er prækonfigureret med en række forskellige features. Og den kan man meget, den kan man købe faktisk til et fast beløb implementeret. Og så er det egentlig bare at gå i gang. Og man kan sige, så er der nogen, der anfører, jamen hvad nu hvis ikke det helt passer til det vores processer. Nej, og det er også fuldt validt pointe, men man har altid mulighed for at tilføje eller ændre konfigureringen efterfølgende. Og nogle gange kan det være rart at bare komme i gang med noget, som er brugbart, og så sige, okay, det kan godt være, at det kun matcher 70% af vores krav. Men så tager vi nogle træningssessioner, nogle workshops med vores leverandører, og så får vi justeret de sidste ting, men så kommer vi hurtigere i gang, frem for at man skal gå ind i et længere analyseforløb, hvor man stort set når frem til det samme for fase 1. Så, men altså det I ser på her, det er starttiden på WorkPoint projektstyring. Og der har vi et dashboard, der er nogle... Der er nogle grafer her, som viser noget statistik, som er trukket ud af det underliggende system. På grund af strukturen i WorkPoint, så kan man netop lave den her form for hvad hedder det, for statistik. Og det kan man ikke, når man bare baserer det på hvad jeg siger, man siger bare. Men når man baserer det på standard SharePoint eller Microsoft, så er det ikke så struktureret, så man nødvendigvis kan trække de her statistikker ud. Men her er et eksempel, hvor vi bruger Power BI til at trække informationer ud af systemet. Jeg har nogle opgaver herovre, som jeg som den her demo-bruger, jeg logger ind med Jesper Jensen, han skal lave de her opgaver. Jeg har nogle projekter, jeg kører, jeg har nogle firmaer, jeg arbejder med. Så det er sådan ligesom der, hvor jeg lander. Den her landing page, det er en, der kan konfigureres fuldstændig til det behov, man nu har, om det skal være meget brugerspecifikt, eller det skal være generelt som en form for almindelig oplysningsside. Det er helt op til hvordan I arbejder. WorkPoint indeholder så nogle forskellige komponenter. Herover er der nogle shortcuts ned til nogle underliggende lister, mine projekter og på projektportefølje. Alt det her kan også konfigureres til, hvad I har brug for. Men det, man kan se, at det her det er en WorkPoint-løsning, det er, at man har den her lille knap heroppe, hvor selve løsningen er struktureret. Her har vi de fire moduler, som den her løsning består af. Så I kan se, det er næsten de samme moduler, som jeg viste jer i skemaet før, eller i tegningen før. Så her har jeg min liste over kunder, og jeg har min liste over kontaktpersoner, jeg har min liste over projekter osv. Og hernede har jeg faktisk min indgang til mit administrationsmodul. Det kommer vi ikke ind på nu, jeg vil bare sige til jer, det lå lige hernede. Så. Herovre på den anden side, der har vi My Tools, kalder vi dem. Det er simpelthen knapper, som giver mulighed for at gøre noget, oprette elementer, dokumenter eller få ting til at ske i det hele taget. De vil ændre sig afhængig af, hvor man er henne i systemet, for de er kontekstafhængige. Det vil sige, står jeg inde og arbejder med en kunde, jamen så har jeg nogle andre knapper. Står jeg med at arbejde med et projekt, har jeg nogle andre knapper igen. Det afhænger helt af, hvad er det for nogle ting, man skal kunne gøre. Og endelig har vi herovre mit søgemodul, eller min søgefunktion.
hvor jeg kan søge enten efter firma eller projekter inde i mine moduler. Og det er simpelthen en helt standard type as you go, så hvis jeg starter med at skrive landet, jamen så, når der var så ikke nogen, jeg vil lige prøve at tage en anden. Ja, så kom der en kunde frem her, som jeg så kan gå ind på. I det omfang, jeg ikke søger efter moduler, men man skal ind og finde dokumenter, som ligger i systemet, så har jeg også mulighed for at søge fritekst på alt indholdet her. Det vil sige, her er alt omkring dokumenter. Nu fik jeg lige lavet en, der skal lige det med her. Hvis jeg starter med at skrive et eller andet, jamen, så vil systemet filtrere. Og den finder, den søger i navnene, den søger i metadata, den søger i indholdet. Så alt bliver sådan set indekseret, hvis det er tekstbaseret herinde. Og I kan se, her er så 7 sider, så det kan godt være lidt tungt, så har jeg heldigvis mulighed for at få skåret lidt ind til benet her. Hvis jeg nu siger, at jeg vil faktisk kun se e-mails, jamen så bliver det pludselig lidt mere overskueligt, at her var ikke så meget. Så jeg kan meget hurtigt finde det, jeg søger. Nu er det så bare også sådan, at meget ofte så har vores brugere, de navigerer sig faktisk frem til det, de skal lede efter. Meget ofte ved man, hvor man skal lede henne, fordi WorkPoint har den struktur, den har. Og hvis vi skal prøve at gå lidt ned og kigge på det, jamen så kan man sige, hvis jeg nu går ned på min projektliste, så kan jeg se, at her har jeg mulighed for at vælge nogle forskellige visninger. Og jeg kan for eksempel sige, jamen jeg vil bare se mit projektportefølje, eller jeg vil se mine projekter kun, eller jeg vil se alt, hvad jeg har projekter. Hvis vi prøver at tage en af dem og sige, jamen nu vil jeg ned og se på den her projektliste. De her views kan man også definere selv, så man behøver. Det er ikke noget, vi nødvendigvis skal sætte op for jer, eller meningsskal. Det er simpelthen noget, I selv kan definere. I kan se, at jeg har valgt portefølje-overview-listen her. Og så får jeg en fin lille liste her, som jeg nu har lavet nogle grupperinger, de er kollapset. Så her ser jeg alle projekter i stadie aktiv. Længere ned ser jeg alle i stadie analyse, og så kan jeg sådan lige finde mig frem til, hvad jeg leder efter. Men jeg leder måske efter et stadie, som er i idéfasen. Jeg skal også lige sige, at det her er jo alt sammen på engelsk. Løsningen kommer naturligvis også på dansk. Det er ikke et engelsk værktøj. Vi har fuld sprogunderstøttelse, så også i det tilfælde, at I sidder måske i dansk hovedkontor, men har afdelinger i udlandet, jamen så kan vi også få leveret WorkPoint med forskellige sprog, afhængig af hvilket land man er i. Så. Men her kigger jeg for eksempel på mit værktøjsudviklingsprojekt her, og jeg kan se, hvem kunden er, som vi laver det for. Jeg kan se, det er mig som Jesper Jensen her, som er projektleder, og jeg kan også se, det er, at vi er i idéstadiet. Men hvis jeg vil selve arbejde med selve projektet, så går vi ind og kigger på sitet. Så nu kommer jeg faktisk ind på selve mit projekt-site her, hvor jeg arbejder med mit projekt, med alle mine data omkring projektet. Og der er ret mange informationer her, og nu prøver vi lige at tage dem stille og roligt fra en ende af. Først og fremmest så kan jeg se herovre, at jeg har nogle underliggende lister. Jeg har noget dokument, nogle mails, jeg har nogle opgaver, projektplan osv. Nogle af de ting bliver vist herude, og det vil sige for eksempel dokumentlisten her, det er faktisk bare et preview af den underliggende dokumentliste her. Risiciene, der ligger herovre, jamen den her matrix bliver populeret med ting, der ligger nede i den liste her. Det vil sige, hvis jeg for eksempel har registreret nogle risici, så kan jeg få det set. Der er en her, godt nok, som er rød, så vil jeg lige prøve at klikke på den og se, hvad er det egentlig, det her handler om. Jamen, der mangler noget udvikler. Okay. Det her, det er klassisk risikostyring, som man kan bruge, eller man kan, måske det er ikke alle, der bruger det på projekter, men det er helt det der med, hvad er der af risici for vores projekter, og hvad kan vi gøre for at tage nogle countermeasures for at undgå det, og hvis det sker, hvem er så ansvarlig for at gøre noget, og hvad skal der gøres? Alt den slags kan man styre her. Så ligger der nogle forskellige appointments, og jeg kan se mit projektteam her, som er relativt lille. Heroppe i toppen kan jeg se, at jamen, jeg er i projektværktøjsudvikling her, og det er i stadie ID. Jeg kan også se, at jeg ligger nede under kunden, der hedder SGRE, og den er jo den aktive kunde. Og det kommer jo af, at WorkPoints moduler sidder i det her hierarki, så kan jeg få den information. Nogle gange har man også brug for at vise noget, nogle sammenhænge, som ikke er tydeligt i det her hierarki. Og der har vi fx sådan noget, som vi kalder relationer. Hernede kan I se, der er lavet en relation til en advokat. Det er åbenbart en rådgiver på det her projekt, som er tilknyttet projektet. Det er jo en anden virksomhed, den her advokat, og dem kan jeg af god grund ikke se i det her hierarki, fordi der ligger kunden her. Men så har vi simpelthen den mulighed for at sætte relationer på. Og de relationer kan man også definere frit, så man kan faktisk gå ind og lave rigtig mange visuelle sammenhænge på sit projekt for at... Det kunne også være, det var leverandører, det kunne være, det var en statsorganisation, det kunne være, hvis det var et byggeprojekt, kunne det være, der var en bygherre og en rådgiver og forskellige andre interessenter. Der kan være rigtig mange interessenter på projekter, og det kan man vise på de her relationer.
Og som jeg sagde før, så herover der har vi vores tools, og de er så skiftet nu til at være noget andet end det vi havde før, fordi nu er vi på et projekt. Og jeg har selvfølgelig stadig min søgefunktion herude. Jeg kan altid søge. Hvis vi lige kigger herover på vores projekt idea, så klikker jeg her, så vil jeg få vist noget mere på mit projekt. Så her ser jeg hele min stadiemodel for mit projekt. Jeg ser også nogle lister her. Det er faktisk de samme lister, som jeg har herude. De er bare tilgåslister derfra. Og så ser jeg nogle underliggende informationer, noget metadata på projektet, navnet og hvem er firmaet og hvem er projektleder på det og forskellige andre ting, som ikke er udfyldt ret meget, kan jeg se, men det er så hvad det er. Det er demodata. Det væsentlige her er, at I skal være klar over, at den her stadiemodel, det er som den er konfigureret i vores out-of-the-box løsning, men den er også fuldstændig fleksibel. Det kan konfigureres præcis, som I har brug for det. Så det vil sige, at der er ikke nogen, der siger, at det skal være, at det skal være de her stadier. Der er ikke nogen, der siger, at man skal kunne gå fra den ene til den anden til den tredje. Man kan sagtens have nogen, hvor man springer nogle stadier over eller kan gå i cirkler. Det kan konfigureres fuldstændig efter behov. Der kan lægges ret meget forretningsprocesunderstøttelse ind i den her, fordi man kan, når man skifter stadie, få lavet forskellige check, eller man kan starte trigge et workflow i for eksempel Power Automate, eller man kan sende nogle data et andet sted hen. Der er rigtig mange muligheder for at konfigurere den underliggende forretningsunderstøttelse. Så man skal egentlig se stadierne som det er projektets livscyklus, og i hver cyklus, der er der en hel masse ting, der kan ske, som enten kan være meget automatiseret, eller kan være mere manuelle og brugerstyret, og det kan tilpasses fuldstændig til den type organisation, I er, og den modenhed, jeres organisation har. Jeg kan give et eksempel på, hvis man siger, nu er vi i idéstadiet, og vi vil gerne skifte til analysestadiet, så klikker jeg på den, og så får jeg mulighed for at sige, klik til næste stadieanalyse. Nu er der lagt et check-in her, så nu det, der sker, er, at den starter godt nok wizarden, men så finder systemet ud af, at her er faktisk et problem, fordi der er et dokument, der mangler et tilbudsdokument. Og så får jeg som bruger en advarsel om, jamen er du sikker på, at du vil det her, fordi der er tydeligvis et problem? Så kan jeg vælge sig, nej, det vil jeg faktisk ikke. Der er flere måder at gøre det her på. Jeg kunne også være blevet fået fuldt forbud med at gå videre. Men jeg stopper simpelthen bare her og siger, jamen jeg vil faktisk ikke gå videre, jeg får også advarsel her. Så vi stopper bare i stedet for. Men ellers så ville jeg gå igennem stadieskiftet, og så ville stadiet her skifte over i analyse. Og i den forbindelse kunne der så være genereret noget data, eller køre nogle workflows, eller lægges nogle nye opgaver ud til folk, eller så videre, så videre. Der kan laves rigtig mange ting, som sagt. Det vi lige kort også kan kigge på, det er jo herinde ligger for eksempel også muligheden for at integrere en fuld projektplan. Og nu skal jeg det samme sige, at så skifter look and feel lidt, fordi det er en Microsoft-ting, der kører i det de kalder classic UI. Men hvis jeg klikker her, så får jeg faktisk min fulde projektplan, så det ligner et rigtigt projekt. Og det kan man altså også få sat op fuldstændig efter behov, med hvilke faser og hovedfaser og hvilke milestones osv. har man. Og det kan man også få lavet sådan, at man siger, jamen når vi går ind i et nyt stadie for eksempel, jamen så bliver der tilføjet nogle flere opgaver, og de bliver assignet til bestemte personer osv. Så man kan styre rigtig meget omkring sin projekthåndtering med løsningen her. Og der kan det sagtens være nogle af jer, der tænker, at hold da fast, der er vi jo slet ikke. Nej, men der er ikke nogen, der siger, at man skal gøre det, men muligheden foreligger. Og man kan jo være, at man siger, at det er først næste år, man er klar til det. Lige nu, der handler det om at få styret på vores dokumenter. Og der kan man så sige, at det bringer mig jo sådan set til at sige, lad os kigge på de her dokumenter. Som jeg sagde, der er en dokumentliste her, hvis vi lige går ind og klikker på den her, så vil jeg se den mere rene dokumentliste, så at sige, med alt, hvad der måtte være. Og der er nogle forskellige metadata, som også kan tilpasses til, hvad er det for nogle data, jeg ønsker at have på mine dokumenter. Den her folderstruktur er autogenereret, den kan man også få sat op til, at man har et helt specifikt setup af folder, som man bruger på sine projekter, så man har altid har det samme. Det kan der være en vis mening i. Og I kan se her, for eksempel er der også sat op, her der ligger en her, der hedder ekstern deling. Det er typisk noget, man bruger, hvis man siger, at vi har brug for nogle samarbejdspartnere, kan tilgå vores system udefra, selvom det ikke er en del af vores organisation. Men for at styre sikkerheden på det, så er vi ikke for så mange risikerer, at nogen kommer til at vise noget, som ikke skal vises, så kan vi simpelthen give dem adgang til kun til ekstern delinglisten. Og så er det kun de data, der de dokumenter, der ligger i den folder, som udefra kommende kan se. Men det kan jo være meget relevant at kunne dele nogle informationer med leverandører eller samarbejdspartnere eller alt muligt andet. Det er sådan, at når det kommer til dokumenthåndtering, så har WorkPoint den filosofi, at jo mere vi kan basere på skabeloner, jo bedre, fordi der er færre muligheder for fejl.
Selvfølgelig kan man altid oprette et nyt dokument og bare smide det ind her. Det er der ikke nogen begrænsninger på. Vi lægger ikke begrænsninger på Microsoft-platformen, fordi det vil bare give os problemer senere hen. Men vi prøver at lave nogle løsninger, der er lidt smartere nogle steder, hvor der mangler lidt. Og en af de ting, vi har sagt, det er, at i stedet for, at man kan smide dokumentskabeloner ind alle mulige steder, som man jo kan i Microsoft, så har vi valgt at sige, at vi har lavet et skabelonbibliotek, som ligger i WorkPoint, som man kan bruge til at lave sine skabeloner og gøre dem tilgængelige for brugerne. Og det vil sige, når jeg som bruger skal lave et dokument, jamen så vil jeg simpelthen, uanset hvor jeg er henne, så vil jeg sige, at der er en knap her, der hedder nyt dokument. Så klikker jeg på den. Så får jeg en lille wizard, som guider mig igennem at gøre det. Og det vil sige, at jeg starter med at give det et navn. Eller vil lige nyt dok. Og så vælger jeg, hvor skal den ligge hen? Nu er der kun et dokumentbibliotek her, så det giver helt sig selv. Og så kan jeg vælge, om den skal ligge ned i en folder. Hvis vi nu siger, at jeg vil faktisk godt have den lagt ned i tilbudsfolderen her, så siger vi OK til det. Og så får jeg vist, at den er nu placeret dernede. Og så går jeg ind og siger, lad mig nu vælge min skabelon. Her vælger jeg så fra mine projektskabeloner. Fordi systemet ved godt lige nu, at jeg står og arbejder i et projektmodul. Jeg står ikke og arbejder alle mulige andre steder. Derfor viser den mig kun skabeloner relevant for projekter. Jeg kan sagtens være 200 skabeloner herinde i systemet, men dem ser jeg ikke, fordi de ikke er relevante for der, hvor jeg er nu. Så hvis jeg siger, at jeg har et dokument her, der hedder projektdetaljer, så kan vi lige få et preview og se, at det var godt lidt sølige. Lad os lige tage en anden. Så kan jeg se det her preview og se, at det er den rigtige, jeg er fat i. Ja, det var, den ser mere rigtig ud. Det var den, jeg ledte efter. Og jeg kan også se her, at der er nogle små tags, som indikerer, at her bliver sat noget data ind, fordi skabelonerne kan også sættes op til, at de fletter data fra løsningen ind i jeres dokument, så I får så meget som muligt lavet fra scratch, uden at I skal, inden man skal ind og sidde og skrive det flere gange. Så hvis jeg siger, jeg vil gerne gemme det her, men jeg vil også godt lige editere lidt videre på det, så klikker vi her. Nu bliver første version af dokumentet gemt ned i proposal. Hvad hedder det? Folderen. Det skulle vi gerne kunne se, hvis jeg lige klikker herind. Det gjorde jeg der. Så her ligger faktisk mit nyt webinar-doc, og I kan se, det er lavet for nogle få sekunder siden af mig, som bruger version 1.0, og den har fået automatisk genereret et dokument-ID. Det behøver man ikke have, det er den her løsning sat op til, men det er ikke alle, der bruger det. Versionsstyring er der heller ikke alle, der bruger, men den er jo default, kan man sige, i SharePoint, så den er i hvert fald god at have, for så har man styr på, hvad er der blevet lavet i de forskellige versioner af dokumenter, og man kan gå tilbage til en tidligere version, hvis der er lavet fejl. Der kan laves forskellige andre ting her, f.eks. et statusfelt, og der kan være en reviewer på, så man også kan starte et flow, som siger, nu har jeg lavet det her dokument, og der er blevet sat en person ind som reviewer, og så kan jeg sende en forespørgsel inde fra systemet her til den person om at få review. Så får vedkommende en notifikation i Teams eller i mail eller begge dele og siger, den her bruger har sendt det her til dig, vil du gerne lige klikke på det her link, så åbner dokumentet. Man kan læse det, og man kan så efterfølgende godkende eller det modsatte og tilknytte en kommentar. Det er helt standard review-procedure, den er altså bygget med ind i det. Hvis vi lige prøver at åbne mit dokument her, så vil vi stemme op der. Det går rigtig godt. Sådan. Så kan jeg se, at nu har jeg genereret mit dokument. Jeg kan godt lige enable editing her. Og så har jeg fået lavet første udgave af mit dokument, og som I kan se, så har det præudfyldt en række ting, som kunne tage fra systemet. Hvis jeg ønsker at lave mere, så kan jeg gå i gang og skrive videre, og ellers kan jeg egentlig bare gemme og lukke det. Det der så også er her, det er, at nu er jeg faktisk åbnet min Word, og herinde har jeg min WorkPoint Express, som er lige i et øjeblik, der er slået sammen. Hvis jeg nu åbner den, så vil jeg se, nu tager det lige et øjeblik at load det, for jeg har 57 demomiljøer, der lige skal load op her, men den loader altså simpelthen min WorkPoint Express, og den giver mig adgang til min løsning. Så det vil sige, at jeg kan sidde herinde i mit Word, mens jeg sidder og skriver, så kan jeg gå ind og sige, jeg vil faktisk lige, jeg skal lige tjekke noget, jeg skal lige slå noget op. Og det vil sige, jeg kan for eksempel sige, at det her projekt, jeg kører, der ved jeg, der blev lavet noget fra firmaets side, så jeg kan lige prøve at slå mit firma op, og I kan se herinde, der er min kunde, og jeg kan også se hernede under, har jeg mit projekt. Og det dokument, jeg lige har lagt, jamen det kan jeg faktisk se herinde, det jeg lige har lavet herinde under inde i proposal-fanen. Jeg lige fordoblingen her. Altså den ligger her. Men det er måske interesseret i, det siger, at jeg tror nok, de sendte mig en mail den anden dag. Jeg skal lige ind og se, om der ikke ligger en mail fra kunden. Den er godt nok sendt til en kollega, men han har lagt den inde på kunden, og det vil sige, at jeg kan gå ind her lige og dobbeltklikke, og så kan jeg faktisk åbne data fra mit system. Så det var det, jeg snakkede om før. Man behøver ikke selv bestemme, om man skal...
Man behøver ikke selv, man behøver ikke tvinge brugerne til et bestemt interface. Det kan brugerne selv, bestemme, hvad de gerne vil. Så herinde har jeg altså adgang til mit system direkte fra Word. Den er tilgængelig for Word, Excel og PowerPoint og selvfølgelig Outlook. Så hvis vi springer over i Outlook, så kan man sige, jamen herinde kan jeg også gå ind og arbejde her, og hvis jeg nu har fundet ud af, jamen nu arbejder vi med projekt, går lige ned på projektfanen, og så søger vi på tool, var det ikke? Project Tool Development, det hedder, den var der. Så har jeg allerede fundet mit dokument og mit projekt. Jeg har min mail, som min task og det hele. Hvis jeg nu klikker på mail, så kan man sige, jamen jeg har måske fået en ny mail, som jeg gerne vil lægge ind på projektet. Så er det faktisk bare træk og slip, og så bliver den sendt afsted. Hvis jeg siger, at det er en forespørgsel på et eller andet, så kan man sige, jamen, nu har jeg for det første har jeg lige journaliseret den her mail ind fra IT Watch, og hvis vi nu antager, jamen det er faktisk noget, jeg har brug for at svare på, så kan vi lige gøre sådan her. Nu er jeg så flabet, at jeg lige bruger Florian som forsøgskanin her. Så vi skriver Florian Eggerle, og så siger vi, jamen der er gjort et svar på tiltale, men jeg vil godt lige vedhæfte det dokument, jeg lige har lavet. Så hvis jeg nu går ind her og siger, jamen jeg har min WorkPoint Express her, og jeg står inde på mit projekt, så hvis nu lige jeg hopper, gør lige det større, så jeg har en chance for at se med her. Så jeg lige hopper op på mit dokumentliste, så kan jeg gå ned i mit proposal på det dokument, jeg lige har lavet, og så kan jeg enten trække det ind, bare som sådan, men jeg kan også vælge at sige, jeg vil faktisk vedhæfte det her som et link eller som PDF eller noget. Hvis vi siger, at det skal være et PDF, fordi så genererer systemet faktisk selv en PDF og vedhæfter den. Og kommer så lige om 2 sekunder, når Office-applikationen den har fået genereret PDF'en. Og så kan jeg sende den videre til ud af huset typisk, for hvis man sender en PDF. Det kunne også være, at jeg ville sende et link, så er det et link ind til selve dokumentet, og der kræver det selvfølgelig, at den person, som modtager det her, har adgang til systemet. Så hvis det er en ekstern, så skal vedkommende have et ekstern adgang. Og nu lader den der til, den har hængt sig fuldstændig. Det er jo alle tider med sådan et... der skete så ikke. Jo, den kom der. Okay, det tog bare lige lidt ekstra tid af en eller anden grund. Men her er mit dokument vedhæftet, og nu kan jeg så sende den videre til Florian. Og så har han, får han, modtager han så den. Nu vil jeg også gerne sørge for, at mine informationer de bliver fanget her. Så når jeg lige har sendt den her, så kan jeg så vælge at gå ned i min send post folder og så tage den mail. Men jeg kunne også bare sørge for, at jeg får det her lille pop-up og sige, jeg vil faktisk gerne tage den her og journalisere den ind på mit projekt. Så nu skal jeg løbe tid lidt, så jeg viser ikke lige det her, men ideen er simpelthen, at man kan gå ind på projektet, finde det her, og så kan man journalisere sin afsendte mail ind på projektet. Grunden til at haste lidt, det er, fordi vi mangler jo stadig ikke at lige snakke lidt om Teams. Så hvis vi springer fra vores Office over i tilbage i vores browser her, så kan I se, at på mit projekt, der har jeg faktisk sådan et tilknyttet team. Det er sådan, at i WorkPoint kan man beslutte, at der skal være et team tilknyttet, og det kan være noget, man starter med, at det kommer helt automatisk, når man opretter projektet. Det kan også være noget, der bliver automatisk trigget af, at man står i en bestemt stadie, eller at nogle bestemte data bliver udfyldt. Under alle omstændigheder, så når det sker, så vil jeg have den her Teams-knap. Og der kan jeg som bruger sige, at jeg vil faktisk lige gå ind i mit team. Nu bruger jeg web access, fordi så skal jeg ikke logge ind med min demobruger. Men det er samme look and feel. Og det vil sige, nu lander jeg faktisk direkte ind på mit projekt, tool development, i Teams. Hvis ellers den kunne finde på at svare mig. Den tager en eller anden grund lidt tid. Så det er jo meget overbevisende. Så vi håber på, at der sker noget lige om lidt. Sker der noget her i initializing? Ja. Loading.com'en. Den skulle lige have lov at tænke et øjeblik. Det beklager. Det er, hvad der sker nogle gange med skyen. Men nu er vi i min Teams, og jeg har den forhåbentlig loadet færdig lige om et lille øjeblik. Der var vi. Kommer det stille og roligt. Der er en lang række chats, post her, det ligner jo helt almindeligt Teams, men det jeg så også kan se, det er, at der er nogle flere tabs her henad. Og det er så WorkPoint-konfigurerede tabs, som er enten styret af systemet eller af brugeren selv. Og det vil sige, her har jeg for eksempel min WorkPoint Home-tab, så jeg kunne faktisk arbejde med den fulde samme funktionalitet, som jeg kunne i browseren, kunne jeg bare gå herindfra. Eller
Jeg kan tilføje nogle forskellige tabs, som giver mig nogle udvalgte elementer fra systemet. Jeg behøver ikke have det fulde oplevelse, jeg kan godt bare have en dokumentliste eller lignende. Uanset om jeg arbejder den ene eller anden eller tredje vej igennem, det bliver stadig gemt samme sted. Backenden på alt det her, det er stadigvæk SharePoints dokumentbibliotek og SharePoints database nedenunder. Så det er ligegyldigt, og det gør Teams jo allerede som standard. Teams bruger også som standard SharePoint som database. Så uanset om jeg arbejder gennem min browser eller gennem min Teams eller gennem min Outlook WorkPoint Express, jamen så lander dataene samme sted, jeg har adgang til de samme data. Det hele er selvfølgelig sikkerhedstrimmet, så at man kan styre, hvem har adgang til hvad, hvilke afdelinger kan se hvad, og hvilke brugere kan se hvad. Det er der også mulighed, fuldt mulighed for. Som en sidste ting, så skal jeg lige notere også, at dem af jer, der kender Teams, ved også, at Microsoft har givet mulighed for, at man kan lave nogle Teams apps, nogle Teams applikationer. Og der har vi faktisk taget og sagt, at når man køber en WorkPoint-løsning, så får man også nogle værktøjer til at bygge en app på baggrund af sin WorkPoint-løsning. Og det vil sige, at jeg kunne faktisk også vælge en helt fjerde mulighed og sige, at jeg laver en app til min projektstyring, som bare ligger i Teams, som for eksempel herovre, der ligger en sagsstyringsapp, men hvis jeg lige klikker her, så har jeg lidt flere af dem. Her har jeg for eksempel en projektapp, som er genereret på baggrund af en eksisterende løsning. Og hvis I kan se, som I kan se nu, så er vi inde og snakke en egentlig app i Teams. Den har også nogle tabs, og den har også en forside her, hvor der lige om et øjeblik bliver leased nogle data. Jeg skal også lige have en sign in af en eller anden grund. Normalt er det jo single sign on, det er, så man signer ind en gang om morgenen, og så kører man hele sit system. Men her har jeg min liste af virksomheder. Jeg får igen her et rapport over nogle projekter, på hvilket stadie det er i. Men jeg har også herovre bagved har jeg en liste af mine projekter. Jeg kan oprette projekter, eller jeg kan gå ned og søge projekter i min projektportefølje, eller jeg kan søge dokumenter i min dokumentsearch. Den sidste kan vi måske lige dvæle et øjeblik ved, fordi det er en anden måde at finde sine dokumenter på, som for nogen måske virker nemmere, hvis ikke det bare er fritekstsøgning. Fordi her har vi valgt at sige, at vi laver noget kategorisering af dokumenterne baseret på deres type. Jeg kan selvfølgelig søge fritekst, men den liste herover er alle mine dokumenter. Og hvis jeg siger, at jeg vil kun se kontrakter, jamen så får jeg mulighed for at vælge, er det kontrakt eller kontraktappendix. Men som I kan se, så bliver listen markant kortere. Det vil sige, at jeg kan gå ind her og så sige, godt, nu vil jeg gerne lige se et preview af min kontrakt, og jeg kan gå hen til det projekt, hvor den ligger. Så det er en anden måde at arbejde på. Igen, det er egentlig op til jer og jeres organisation, hvordan vil vi helst gøre det her. Der tror jeg, at vi er nået til vejs ende i forhold til præsentationen, så lad mig lige springe tilbage til afslutningsvis her. Hvis I gerne vil vide noget mere. Ej, Asger, vi skal lige tage et hurtigt kig på, hvad det er for nogle ting, vi byder ind med rundt omkring. Det har du ret i. Jeg har kørt for hurtigt. Beklager. Det er i orden. Jeg deler lige skærm her. Super fint. Så tager vi det lige på falderæbet her. Jeg slap jer her sidst, fordi det vi egentlig jo har snakket om nu, tak for en god præsentation, Asger, omkring projektstyring. Der har vi også talt en del omkring, hvad er det så, vi kan bidrage med på meningsteamet rundt omkring sådan et standardmodul. Jeg tager det lige hurtigt her, respekt for tiden. Vi tænker jo helt klart, at vi kan bidrage. Ja, undskyld. Nej, gå videre. Vi tænker, at vi kan bidrage med noget business intelligence, altså noget BI omkring sådan et projekt. Fordi man kan sige, som I så i gennemgangen fra Asger, så ligger der allerede en del af prædefinerede setups inde i løsningen, hvor man også kan trække noget statistik. Man kan trække nogle BI-visninger og noget rapportering på det. Men skulle vi bygge lidt mere ovenpå, så har vi nogle folk, der er rigtig skarpe på det, også for at hvis man skulle nå til, at man havde brug for et underliggende data warehouse, eller man kunne bygge ovenpå og bruge noget AI eller noget machine learning til at finde nogle mønstre i de projektdata, I har lagt derude i jeres rapportering. Så en af de mest oplagte ting også i en løsning, som understøtter projektstyring, vil jo være, at vi skal have nogle data et eller andet sted fra, som typisk kunne komme fra nogle integrationer. Det kunne være en ERP-løsning, det kunne være en CRM-løsning, et produktionssystem. Det kunne være mange forskellige løsninger, hvor vi har kompetencerne til at gå ind og bygge de her integrationer og håndtere dem i et eller andet Microsoft-miljø, og dybest set også få det til at snakke sammen med en række forskellige tredjeparts løsninger derude. Sådan så vi jo, som regel kommer vi jo ikke ud og møder et rent Microsoft-arkitektur,
arkitekturmiljø, men vi kan sørge for at understøtte, at jeres projektmodul kan udveksle data med andre løsninger. Så det tænker vi vil være en oplagt add-on. Den sidste, jeg lige vil nævne, inden vi lukker ned og runder af, det er, at vi kan hjælpe med den automatisering. Asger nævnte det også lidt omkring det her med det værktøj, der hedder Power Automate. Power Automate er mange ting, men det er dybest set et katalog af nogle prædefinerede workflows. Dybest set en række forskellige processer, som man kan automatisere ved hjælp af drag and drop i en ret simpel GUI, hvor at man kan sætte strøm til, i stedet for at vi skal gå fra en app til en anden, i stedet for at vi skal bruge en masse klik, både inden for Microsoft Suite, men også ude i tredjeparts produkter. Så kan man bruge for eksempel det, der hedder Robotic Process Automation, RPA. Man kan bruge det til at understøtte os og nogle af de ting, I bruger, når I skal taste en masse data ind manuelt. Så kan vi simpelthen lave sådan en RPA-flow til det og lave triggerbaserede workflows, som så er med til at understøtte jeres projektdel. Det vil være oplagt også at bruge automatiseringsværktøjerne til at lave for eksempel selvserviceportaler, eller i det hele taget få ryddet op i de der manual workflows, der ligger derinde omkring, hvad man måske har liggende eller tidligere har haft liggende i Excel eller Access eller noget, den duer. Og igen her kan vi begynde at bruge de her AI-værktøjer, som vi har adgang til generelt overalt i Microsoft Suiten, og bruge noget kunstig intelligens til at og være med til at bestemme, hvad er det næste, vi skal gøre her. Det var lige et crash course hurtigt her. Der er en masse andre områder på det her, det vi kalder vores menukort, hvor at vi kan hjælpe jer til at understøtte sådan en projektstyringsmodel. Og som I kan se hernede i den mellemste række, så ligger der også en række flere. Nogle af de ting, vi skal snakke om også i vores kommende webinar med WorkPoint, hvor at I også har moduler. Governance vil også være oplagt at tage op i den her sammenhæng. Gå ind og kigge på, hvordan er det, I har styret, og hvad er det, I har gjort i forhold til jeres SharePoint sites og jeres Team sites osv. Men det er et helt andet snak. Yes. Asger, tilbage til mig. Tak skal du have. Jamen, jeg har lige delt skærmen igen med, nu nævnte du lige de webinarer, der kommer i fremtiden, og de står også her på skærmen. Der er også nogle muligheder for at se lidt nærmere på WorkPoint. Og endelig så kan man sige, at der er også nogle kontaktoplysninger her, men der er også kommet et par enkelte spørgsmål ind, så nu kunne jeg godt lige tænke mig at følge op på. Der er et spørgsmål, der hedder, er det muligt at dele for eksempel et projekt eksternt? Det tror jeg faktisk, vi har talt om. Vi har i hvert fald talt om at dele dokumenter, men ja, man kan også dele et helt projekt eksternt, hvis der er behov for det. Og så bliver der spurgt om, hvorvidt man kan synkronisere til Stifinder. Vi har en... Vi har en synkronisering med OneDrive, så man kan få lavet det. Man kan også, der bliver også spurgt, kan man synkronisere til Outlook mapper. Det man kan gøre med en af vores komponenter, det er, at man kan sige, jamen man kan oprette en Outlook mappe, og så kan man alt hvad der bliver lagt ind i den bliver så synkroniseret ind i WorkPoint til for eksempel et projekt. Så ja, det kan man også. Vi har et komponent, der hedder WorkPoint Email Manager, som findes i to udgaver. En ganske avanceret, som journaliserer og registrerer alt ind- og udgående mail, og så en lidt mindre avanceret en til det lidt mindre behov, hvor den netop kan lave sådan noget, som synkroniserer mapper og lignende. Og så bliver der spurgt omkring vedrørende documents, hvorfor så ikke blot give view-rettigheder til brugerne på hovedbiblioteket, og så edit-rettigheder på de enkelte foredefinerede mapper, så undgår man, at folk lægger dokumenter direkte i biblioteket. Den må jeg nok komme tilbage på, for jeg er ikke helt sikker på, at jeg forstår, hvad spørgsmålet går på her. Men det, jeg kan sige, det er, at vi har en yderst detaljeret brugerstyring og sikkerhedsstyring, så vi kan faktisk styre rettigheder ned på de enkelte mapper, helt ned på de enkelte dokumenter. Men jeg vil meget gerne lige konsultere baglandet og så komme tilbage på det sidste spørgsmål. Det var de spørgsmål, der var kommet ind. Og så der ikke er flere, vi er også gået lidt over tiden. Jeg beklager, at det lige tog lidt ekstra tid. Sådan går det, når man bliver reddet med. Men i hvert fald, har I brug for mere information, vil I gerne høre noget mere om det her helt uforpligtende, jamen så tag endelig fat i Jesper her, på, som I kan se her på slidet. Eller kontakt WorkPoint direkte, det er I også meget velkomne til. Så jeg vil sige tak for jeres allesammens tid i dag. Og forhåbentlig på gensyn snart. Tusind tak for i dag. Fortsat god eftermiddag alle sammen. Vi ses.